med. Jeg får stadig ikke. Skal jeg tage mig igen? Next stop is Cruz 36. 22% af Sailor Moon. And customer is Lina and Adam at Sailor Moon and Tuxedo Comet. Give an applause. They're also participating in the Cruz 36. Den er bare på en anden bruder. Jeg synes, det er lige for god at se. Hvad er det, der er spørgsmålet?